아기야. The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. Sophia, yeah? To start up. Ready? To start up. Er der noget nede i støvlerne? Ej, har han været på toilettet? Hold igen! Og den! Ej, hvor han går på toilettet hele tiden. Ej, hvor fjollet. Også på min. Også på din. Jeg har mine sko på. Så, kom! Nå, han har vist været bare på toilettet i nat, hva'? Ja. Frække nisse. De sødeste nissepiger på vej i børnehaven. Det er den anden sidste dag for min der sovs udkommende og tredje sidste dag for hele sødommen. Hvad er det, der står op over dit hoved? Sovs, seks år. Så der er lige et flag op til dig. Gud ja, der har jeg altså ikke set det. Sovs, seks år. Hvor er det sejt. Lad os gå ned og se din voksen. Kom. Nå, piger. Vi nåede jo ikke i morges at kigge, om nissen havde været der. Vi så, at nissen havde lagt toiletpapir i jeres sko. Er det ikke rigtigt? Ja. Havde han gjort mere? Ej, hvad har han lavet der? Hvad har han lavet? Har han puttet det rundt om toilettet? Eller ikke om toilettet. Om juletræet? Ja. Han er fjollet. Og hvad har han så mere? Ej, har han også puttet toiletpapir ned i strømperne? Ja. Åh, der var også en gave. Åh, I fik begge det. Og så har han lagt toiletpapir midt der på bænken, hvor han er så fjollet. Han er en toiletnisse. Han er en toiletnisse? Hvad må vi få? Ej, det er knive. Så du kan hjælpe med at lave mad. Nye knive, de er skarpe, ikke? Så vi skal passe på dem. Ikke til at lege med. Til at lege mad med. Ej, hvad farve er den? Har det din yndlingsfarve? Grøn og blå. Ej, har du også fået sådan nogen? Og den er blå, din yndlingsfarve, den ene. Er det godt? Så er vi orange og orange. Orange og orange? Orange og sort, ikke? Hvad siger man til nissen så? Tak, nisse. Nå, det er godt. Tak, nisse. Tak, nisse. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring. Hvad laver I? Vi laver småkager, ikke? Hvad er det? Ja, det er sådan nogle sirupskager. Det er nogle, jeg har fået med for noget dej, jeg fik med fra mit arbejde, fordi vi også har lavet det, der var heldigvis nok dej, så jeg også kunne tage lidt med hjem. Og så har jeg noget andet småkagedej, vi skal lave bagefter. Ja, ikke? Ja, det er sådan, vi altid plejer. Citronspecier. Ja, det får I se. Get out here, the tidings we bring.
Stort. Er nemmere. Stort. Okay. Skal det være så tykke her? Ja, det skal være lidt tykke. Oh, let me see back. Oh, good.